if you close your eyes. Hej alle sammen, Bekøren her, og vi spiller sammen med Lukas. Ja, Haskøjtel. Men hvad nu det hedder, han er hjemme hos mig, så han har ikke en computer lige nu. Så derfor er han bare med mig, og så optager vi en lille video, hvor vi skiftes med noget solo skavårs. Så ja, og jeg kommer nok til at spille. Han kommer nok til at spille på en computer her lidt senere. Jo, det var, vi skal skiftes. Ja, vi skiftes. Så. Hvis I hører lige pludselig, at vi rykker, eller sådan, der kommer nogle lyde, så det er fordi, at vi rykker. Sådan så Lukas, hans Haskøjtel. Hvis I kan høre sådan en miau, så er det min kat. Vores? Ja, vores kat. Lad os spille. Så ja, vi kommer til at skifte lidt. Det blev overpowered. Jeg har jo tænkt på at sætte din lys herop, så det kan... Det tror jeg, den er. Okay, Lukas, kan du ikke lige lukke katten ud? Kom så, du skal dø. Fuck him. Han ægger mig. Han må ikke ægge mig. Er en god problem? Det ved jeg ikke. Jeg har en gaps. Kan lige spise et gab. Men hej og velkommen til den her video. Ja. Hej og velkommen til videoen. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide de der blogs. Ja, jeg har ligesom et shamnesvæsord, det har han så også. Nå. Ja, vi kommer ind i den næste game. Så er vi simpelthen tilbage, og nu er det Lukas, der spiller. Ja. Jeg spørger det, der spiller. Jeg bliver ved med at sige Lukas. Men det er altså hans rigtige navn. Oh shit. Har du prøvet at tænke på din mus, fordi man kan jo rykke den meget hurtigt. Det er normal, kan jeg se. Det står i stedet. Lukas, hvorfor tager du ikke pladser, så du kan se, hvor de andre er? Det ved jeg ikke. Jeg synes, der lå der ikke nogen pile derinde. Nej. Det er selvfølgelig. Ved du godt, hvor der er en kiste? Ja. Der har en, der er dead. Ja, og allerede. Han er nok på lige voice. Ja, han er faldet. Men han er bare fælet. Han havde bare en dårlig dag. Ja, alt for dårlig dag. Ja, ret dårlig dag, synes jeg. Vel lidt, jeg skal altid lige gøre noget. Der er også noget med din mus. Der var også noget med din mus. Ja. Er den fint nok nu? Ja. Det er fordi, at jeg har en knap der, hvor du kan styre det. Okay. Det er fordi, at jeg plejer at have min mus til at blive hurtigt fyldt. Der er der... Nej, jeg er ikke pil. Det er ikke særlig godt, men jeg kan komme og clean op der, fordi så... Hvis han har en så. What a clutch! Så jeg vidste han havde. Vi ses i næste game. Så er vi tilbage igen, og vi kommer ind i det nye game, og nu er det selvfølgelig Bekøren, der spiller. Så, ja. Og vi spiller musik. Woo! Sådan! Altså, jeg ved i det der, ved I godt, hvordan man laver dem der, man kan spille musik i? Intros. Nej, ligesom, ja, det kan I også skrive i. Hvis der er en, der gerne vil lave intros for os, så skriv det lige ned i kommentaren. Ja. Vi mangler intros. Vi bruger nogle mus til intro. Ja, det her. Håber, der er det svært. Jeg ved ikke, hvordan I kan se min intro. Jo, hvis vi laver det på Rasmus' telefon, så udgiver også dit navn. Ja, det ved jeg godt. Jeg har ellers sagt mit navn. Jamen, ved I, hvordan man laver sådan, hvor man kan putte CD'er i Minecraft? Sådan den der noteblock, men hvor man kan lave CD. Er det ikke lidt mærkeligt, at man skal proppe en diamond i? Ja. Det er fordi, at den er emerald. Og han kigger ikke på mig. Er den der lavet ud af emerald? Og det han kigger ikke på mig.
Ja, nu gør han. En af chestplate. Team. Vil du timer? Tak. Vi ses. Ja, vi ses i næste game. Vi nåede lige at få jer med, inden at, I kender rutinen. Og Nu skal du sådan der. Nu er jeg ham, der siger ting. Water bottle, den er også ret god. Det er det. Skal jeg lave emoji? Jeg ved ikke, hvor de er. Kan du lige gøre det der med musen? Er det sådan der? Hvis du ikke tager golden apple eller bukserne, ikke? Så gør jeg Lykke, du ved godt lige om det bliver der noget. Det ved jeg. He's not placed. Nej. Hvordan kunne jeg ramme ham? What the heck? Vi fik lige på plan der. Ui, vi fik ham på Rick. Nice, vi ses i næste gang. Så er vi tilbage. Nu er det Lucky, der sagde det. Og der kom lige en... Jeg troede, du sagde teater. Jeg teater nu. Hey, ja. Men det var fedt, at vi fik ham der på camp. Yes, vi fik simpelthen en på camp. Jeg håber på, at vi kan lige få en her. Og tale ud. Ja, og så får vi også lidt sort. Så tager vi det der, som jeg allerede har på, men den tæren vil jeg gerne have på, sådan der. Og så er der ikke rigtig noget, vi gider her. Jeg forstår ikke Sharpness 1 træøvelse i Skywars 1.8. Nej, flyhack. Ja. Nej, han flyhack. Nej, ellers så er det bare meget vigtigt. Det kunne godt være. Jeg slutter over det. Det ved man aldrig. Der stod bare en dead. Jeg vil lige prøve det der. Okay, jeg kan lige præcis i gang. Sådan der. Okay. Holy fucking good stuff. Lige flytte den hacker. Hashtag anti-nutbacker. Eller flyhack. Det bestemmer I selv om. Jeg vil bare lige sige, det var tydeligt at se ham der lave. Nej, hacker. Ja, han lagde det. Ja, Prøv at se ham der derovre. En bag. Så du, hvor hurtigt han blokkede op? Ja. Man ved aldrig om... Ja, hack. Fly. Han er hack. Fly. Vi har simpelthen en til med hack. Prøv du, vildt jeg lige kunne klare det der sammen. Hashtag gamer... Nej. Jeg kan forestille mig den her intro. Hvorfor hacker alle? Ja. Det kunne være dejligt, ikke? Okay. Helt seriøst, hvorfor en bone med Shambles 2? Den er værre end øksen. Det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg faktisk. Ja. Bare vej. Vi ses. Nå, men er ham der hackeren død? Det er Nej, de er begge sorte derovre. Og de der timer. Okay. Hvorfor fuck ham der ikke taget sin chest? Du har helt fuld diamond. Nej, mangler diamond chest. Nå. Der var en diamond helmet der. Der var ikke kompas. Jeg ved godt, hvor de er. De er Bare inde på midten. Fuck, de er inde. Look at de inde på midten. Fuck. Ej, der er kun 2 tilbage. Er der? Det er garanteret, det er mig og hackeren. Så. Hej og velkommen til den her hacker-video. I dag skal vi lave, hvordan man dør af en hacker. Ja, det er meget godt. Det her game tager faktisk utrolig lang tid. Dejligt, jeg hacker. Ja. Se hvor hurtigt han blokker. Prøv lige at se. Er det en hack, eller kan han godt lide at... Jeg tror han har øvet sig på blok. Ja, jeg ramte ham lige. Prøv lige at se hvor hurtigt han skyder med buen. Prøv lige at se din pile, hvor meget det går. Okay. Jeg ved ikke om han hacker, så vil han flyhack, eller bruge det der, hvor han flyver op, og så skyder. Nå, jeg ramte ham, og han røg ikke tilbage. Hashtag hacker. Så lige hvor meget du blev skadet med den der. Se hvor mange pile du får i sekunder.
Lugi, du ved godt, han har været inde på midten. Han har en meget powerboom. Vi vandt. Han blev smidt ud for hack. Nej, jeg ved ikke, om I nåede at se med, at parkouren han vandt, men det gør jeg så. Nu er det Lugi. Du starter lige nu. Så er det, der starter. Det der. Sådan der, mange tak. Ja, man. Jeg giver hed til Arve. Og jeg siger det til Arve. Jeg siger det til Arne. Jeg dræber meget. Du fik ret gode ting i starten, Chesten Diner, og fik Ja. Det er fordi, jeg ikke spiller så godt med det her mus. Fordi jeg ikke sådan... Jeg spiller inde i stuen på mine forældres computer, så... Ja. Og venstre. Ja, Jeg tror lige det der, det var hack, fordi han blokkede for hurtigt. Ja, en hacker til. Vi har lavet en hacker til. Undskyld, der er lidt afbrydelse, du var der, men vi slutter simpelthen her for i dag. Men før vi slutter, så vil jeg bare lige spørge om en intromusik. Om I synes det her, det er en god intromusik. Det må meget gerne skrive ned i chatten, når den lige kommer. But if you close your At det er en god intromusik, det må meget gerne skrive ned i chatten. Men det var simpelthen det for den her video. Så ja. Og jeg ved ikke hvorfor, men lige når jeg stopper, så står jeg på sådan en der blok. Den næste video kommer nok til at være inde på Minecraft. Så ja. Nå, jeg vil bare sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja, see ya!